Hej og velkommen til Aarhus Gymnasium. Mit navn er Roar Gårdsø. Jeg er uddannelsesleder på Aarhus Gymnasium, og jeg vil fortælle dig lidt om, hvad for en uddannelse STX er. STX, det står for almen studentereksamen, og det er for dig, hvis du har brede faglige interesser. Fordi på STX, der får du et bredt udvalg af fag, både inden for samfundsvidenskab, naturvidenskab og humaniora. Og samtidig så kan du ved at vælge studieretning, vælge at specialisere dig inden for forskellige områder, sådan at du har det bedst mulige fundament for at tage en videregående uddannelse. Her er en oversigt over de obligatoriske fag, man har på STX. Som vi vil se, så er der faktisk kun to fag, dansk og historie, som alle skal have på A-niveau. Men man skal have 4 A-niveauer på STX. Og derfor så er der vid mulighed for at kombinere med forskellige andre fag. Det siger jeg noget om lige om lidt. Det kunne for eksempel være spansk eller fransk, hvis man ikke har haft det i folkeskolen. Men man kan også have fransk eller tysk, som man fortsætter fra sin grundskole. Derudover så er det obligatorisk at have engelsk og matematik på B-niveau. Rigtig, rigtig mange vil opgradere et af dem til A-niveau. Og endelig så er der, som jeg sagde før, en bred vifte af C-niveau-fag inden for alle 3 videnskabelige hovedområder. Det er fysik, det er idræt, det er oldtidskundskab, det er religion, det er samfundsfag, det er et kunstnerisk fag, enten mediefag, arkitektur, design, billedkunst eller musik, og så er det 2 af følgende naturvidenskabelige eksperimentelle fag, biologi, informatik, kemi og naturgeografi. For så at få sine 4 A-niveau-fag, så vælger man en studieret. Og der er rigtig, rigtig mange forskellige studieretninger at vælge mellem, men de falder inden for 3 hovedgrupper. Hvis man er særlig interesseret i sprog og kultur, så er der mulighed for at tage forskellige sproglige og kunstneriske studieretninger. Det kunne være en med engelsk og spansk, en med musik og engelsk, eller en med en lidt mere samfundsfaglig toning, nemlig med engelsk og samfundsfag B. Hvis det er mere naturvidenskab, der tænder en, så er der også forskellige muligheder der. Enten den sådan klassiske naturvidenskab med matematik og fysik og kemi, men der er også forskellige varianter, hvor biologi og bioteknologi fylder meget. Og endelig, så hvis man er interesseret i politik, økonomi, sociologi, så er der 2 samfundsvidenskabelige studieretninger. En med engelsk A og en med matematik A, men de har begge 2 samfag. Hvis du kunne tænke dig at høre mere om vores studieretninger, så ligger der rigtig mange flere videoer her på siden, hvor du kan vælge at høre i dybden om de forskellige studieretninger. Udover studieretningsvalget, så har man mulighed for på STX at tage forskellige valgfag. Det her, det er bare et udsnit med psykologi, musik, mediefag, informatik, innovation, erhvervsøkonomi, filosofi og billedkunst, men man har også mulighed for at opgradere forskellige af de fag, man har haft på B- og C-niveau, så man får dem på et højere niveau. Alt det her, det giver en de perfekte muligheder for at tage lige præcis den videregående uddannelse, man godt kunne tænke sig. Jeg har prøvet her at sætte en elev ind, der har en helt klassisk naturvidenskabelig studieretning med mat A, fysik B og kemi B, og givet den elev tysk fortsætter, og så giver det faktisk adgang til næsten 300 forskellige videregående uddannelser. Så kan man opgradere fagene, for eksempel engelsk eller noget andet, og så vil der være endnu flere fag, man vil kunne læse videre. Jeg håber, det her har givet en kort præsentation af STX, og jeg vil opfordre dig til at kigge på en af de mange studieretningsvideoer. Tak fordi du kiggede med.